på vej op. Og vi sidder i hvert fald vores lift. Eller i hvert fald vores vogn i hvert fald. Når vi cykler med, så kan man kun være en herinde her i gangen. Så Grino kører den foran mig, og jeg kører så i den her. Og ja, der er kommet så småt huller i skyerne. Så man synes over, der er skyet heroppe på toppen. Men de lover jo, der skulle være ret fin sol nu her, så jeg ser, hvor ikke snart kommer det. Det er relativt varmt hernede. Og det skulle være 7 grader deroppe, cirka mellem 7 og... Ej, mellem 5 og 7 grader skulle det være. Men nu er klokken snart 12:30, så nok mest i 7, det gælder. Men ja, vi er på vej. Så det er fedt. Vi kom op med liften, og der var skyer midt på det hele, så da vi kom herop igen, så klarede det op. Så, ja, der var blå himmel. Ja. Det er sjovt, når man kigger ned i dalen, så er der bare skyer. Man kan ikke se det herfra. Man kan ikke se dalen lige herfra. Men vi håber, vi kan komme til at se dalen lige om lidt, når vi cykler. Ja. Så man kan komme til at filme lidt. Men heroppe, der er der bare fint blå himmel. Ja. Så, det kommer længere ned også, sådan, op ad dagen. Ja, det skulle det godt. Det lover de også. Det kunne være sjovt, at vi lige kunne filme det, men det har vi aldrig prøvet. Nej. Så har vi det, og når sådan kommer herop, og så er der bare sådan helt skydække dernede. Det har vi ikke prøvet. Nej. Nu får vi se, om vi ikke kommer forbi det et sted, hvor vi lige kan se ud. Ja. Så er vi kommet op og kørt en lille bitte stykke. Ja. Ikke ret langt. Nej, meget kort indtil nu. Man kan der se kan vi se, hvordan skyerne ligger lidt sådan i et lag imellem toppen og bunden. Eller dalen. Ja, specielt til venstre ligger de meget tomt. Ja. Nede i dalen. Ja. Og nede i Oxengarten er lige frem dernede. Ja. Der ser det ikke ud til, at der ikke er så meget. Nej. Det var herovre, vi var engang, hvor vi havde lidt travlt med at komme med liften. Du har også taget billeder af det engang. Ja, det har jeg. Så det er meget flot. Det er det. Så går det den vej. Nej, ja. Så er vi kommet længere ned. Jeg tror, det var 1755, der står på nu. Så cirka 300 meter. Ja, der omkring 250-300 meter i forhold til det, der stod på min i hvert fald. Ja. Så ja. Der er lidt sol. Man kan se over i Feldrings. Alm. Alm-agtigt. Ja. Derovre. Ja. Ej, det er svært at se her på kameraet. Ja. Men det er derinde, imellem træerne. Hallo. Så nu skal vi samme vej, som de også var på vej nedad. Nu rammer vi snart ind i den samme vej. Så vi kommer udenom det stejle stykke. Ja, så Mutti ikke skal kløjs i det. Ja, nemlig. Og det går godt. Det er det. Ja. Ja. Præcis. Længere ned. Ja, så er vi kommet ned i... Hvad er vi kommet ned i? Nå, 1736. Vi er ikke kommet ret langt ned. Vi har også holdt os lige heroppe for ikke så lang tid. Men ja, der kan man rigtig se ud i Oxengarten. Ja. Det var dernede ved ender. Ja. Og så skulle vi op ad. Hernede ved parkeringspladsen cirka ender vi ud. Ja. Og så skulle vi op ad den der vej, der er ovenover der jo. Kører derop og så rundt, og så kommer vi op til Feldringsalm, eller ja, man kan ikke se det. Vi kommer om herom, faktisk i den retning her, kamera peger i. Men det er rigtig fint her. Ja, det er faktisk flot. Også med skyerne egentlig. Ja. Og vi kører herinde på Grusvegan. Og vi er også med min cykelkompagnon, AKA, konen. Hun er med på turen. Ja. Det er hyggeligt. Det må du have med på slæb. Nej, ikke slæb. Det er hyggeligt. Det er nemlig hyggeligt, ja. Ja. Lise har kørt alene en gang også, der peber han lidt. Fordi han ikke havde sin kone med. Okay. Yes. Men i dag er vi her begge to. Så vil han ikke at pive. Nej. Men det øverste deroppe, det var det, vi snakker om med det der grønne. Nej. Nej. Det er det ikke. Det ligger over på den anden side. Det kan vi ikke se nu. Vi kan ikke se det mere, nej. Men deroppe er det ikke oppe ad mod Feldringsalm landet der? Nej, det er det ikke. Jo. Det er det der ved elmasterne oppe på toppen. Det var der, vi gik op, jo, når vi kom op til Feldringsalm. Ja. Så. Ja.
Så er vi kommet til Sartalé. Og det er madpakketid. Det er madpakketid, ja. Den første i dag. Madpakke i dag. Og der er drikkevarer. Cola er der med os. Vi har ikke vores drikkedunke med. De er hjemme i køleskabet. Den har vi glemt. De opdagede dengang vi kørte op i liften. Nå, fedt. Ja. Dem tager vi i morgen. Ja. Det hedder ikke så satans varmt, at man sidder som sindssyg. Det jeg gik mest op af, det var den her tur nu. Lige her. Ja, ja, for nu er det godt næsten. Ej, det gør det ikke helt. Når vi kommer helt ned i bunden, og så skal op til, så går det også opad. Og det er jo ikke så. Men det er ikke meget. Det er til at overse. Så er der dem, der kører her op i bil. Det er jo meget. Det kan man altid. Det kan man altid gøre, ja. Så. Og der er stadigvæk sunshiner. Se om der kommer noget, kommer ned i byen igen. Det skulle den jo være. Det skulle være solskin dernede. Ja, men det stod der også på uret. 16.88 stod på mit ur, så det passer meget godt overens med skiltet, ja. Nå, vi er kommet 13.50 cirka. Ja. Så vi er kommet godt 700 meter ned. Ja. Men der er stadigvæk et stykke ned, kan man se. Men det er også 500-600 meter cirka. Ja, mere. Der er også 600 meter ned her, og så kører vi lidt op for at komme op til Øds igen. Så men fint solskin. Ja. Stadigvæk. Og også kunne mærke, at det blev lidt varmere, ja, når man står her. Og det var også fint der, vi så at spise sartalé. Ja, det var fint i solen. Ja, det var lige over. Det var 1700 nogen. Vi kom 4. Nå ja. Ja, så kom et stykke ned, ja, siden vi så at spise. Så ja, meget fint. Ja. Det kører der ud af. Stille og rolig. Nemlig. Kommer der asfaltvej længere nede? Ja, jeg kan ikke huske, hvornår det er det. Nej, var der faktisk et stykke ned nu, når der er asfalt på. Jeg husker sidste gang, der sus vi jo ned med, ja, meget fart på. Ja. Da vi først kom ud på asfaltvejen. Der er sådan nogle lange lige stykker, der, ja, bare går nedad. Ja. Så er vi kommet ned af. Så kommer der en mere der op på fuld fart. Mutti, fuld fart. Så er vi nede i Dalen. Nemlig. Ja. 690 meter. Ja. Der er vi kommet ned i bunden. Ja. Så det er lige 1000 meter ned i forhold til vores beast. Ja. Man kan se op ad bjerget. Man kan altså ikke se vejen derop på nogen måde. Nej. Så Ej, den der knallert, der kom, den var på 11, var den ikke det? Ja, den larmede ikke så meget i hvert fald. Jeg tror faktisk, den var på 11. Ja, der var den lille burkande. Burk i nam-nam. Derhen. Og nu er der hen langs vejen. Eller det er ikke på vej. Jo, vi skal lige køre på landevejen et kort stykke. Ja. Men ellers er den her retning, indtil vi kommer ind til Ødstarl igen. Ja. Og tid til filmning. 4,8 km er der tilbage. Der kan vi lige se Øds en lille smule på afstand. Nu er der ingen skyer hernede i dalen. Ja, det er der lidt, men ikke af betydning. Nej, ikke i forhold til, da vi tog op med liften. Nej. Jeg vil vise den der lille by, vi kommer igennem, når vi kører op til Kyteje. Ja. Den kirken, der ligger deroppe. Ja. Og så ligger, ja, Ødsted ligger der hen bagved. Så når man kan se op til det samme bjerg, der man kan se op til inden for Ødsted. Ja. Man kan bare se Nøje og Bielefeldte hytte, ligger derop. Ja. Ja, det er fint her. Vi kan lige se, om vi kan zoome ind på Nøje og Bielefeldte hytte deroppe til rampen. Der havde vi den. Midt i billedet.
Det er altid godt med en zoom-tur, når man filmer eller noget. Vi får lidt action. Pack her. Jeg har på den forkerte hånd i forhold til at skifte gear. Men what the... et eller andet. Det er fint. Jeg tror lige at skifte gear. Så fik vi lige at skifte gear. Så kører det lidt bedre her. Det vi kan finde. Karina, hun er blevet af. Hun er nok kommet godt foran. Hun er hurtigt til at tage et bælte, og så videre hun. Og se hvor hun er herinde, og han er i sted. Der har vi en anden. I svinget. Der kan jeg zoome ind på, imens jeg cykler. Der er lige en genbrugsstation her. Det er sjovt, der er en. Der er ikke mange kilometer hen. Der kommer den i øvrigt. De ligger tæt. Lige her. Halløj. Nej, det er fordi, du filmer. Okay. Ja. Jeg kunne ikke forstå, hvor du bliver af. Skulle have lidt action-packed. Action-packed, ja. Okay. Nemlig. Er der ikke langt hjem nu? Nej, der er 4. Ja, det er der nok efterhånden. Der skulle 3,9 skidt. Okay. Så er der ikke langt igen. Nej. Det er sjovt, den genbrugsstation lige er kommet forbi. Ja. Den anden herinde i øvrigt, så ligger jeg lige om lidt, så kommer den. Men ja, de ligger tæt til åbenbart. Den her, den hører til Sure og Dag. Ja, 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 men det er nok noget med det, jeg gør, ja, selvfølgelig. Så. Yes. Nu er vi kommet ind i byen og køre. Hva? Nu er vi kommet ind i byen og køre her, fordi der var omkørsel nede ved floden på cykelstien. Så jeg ved ikke lige, der er nok noget stykke, der er ødelagt, eller et eller andet, de er ved at renovere den ned, så man ikke kunne køre den ned. Så nu må vi se, om vi kan finde ned til vejen, eller floden igen. Men det kan vi nok godt. Der er i hvert fald kirken, hjemme jeg selv kan se lige frem, hen over taget. Så se, hvad der kommer her længere frem, der kan tilbyde os en vej hjem. Nu er vi kommet på rette vej igen. Du kan se Ønst derovre. Så var det Øds, vi kom til. Så kommer floden hernede lige om lidt. Kan lige se, at vi kommer hen over den. Jeg kan også lige få pakket kameraet væk, når vi kommer hen over floden. Så er jeg klar til opstigningen hjemme med os selv. Med to hænder på rattet. Eller styrer der om at vælge på en cykel. Se om den er her floden, eller om den bliver væk. Ah, det her vi kommer ned. Og vi har været ved Rigshavns Se, skulle til at sige. Det er ikke Pibur Se. Og så går vi lige ned af her. Og så kommer floden her. Der har vi den, kan vi høre. Ja. Der er godt med sten i den. Der er nok lidt lavvand på den her årstid, ja. Ja, ja, alt i alt, så er der en del vand. Så. Ja, men nu går det i den her retning her cirka, og så er vi hjemme lige om et øjeblik.